Jeg går lidt væk, der står en bag ved mig. Så jeg fik spist mit fladbrød. Nu vil jeg gå ned ad her. Der er langt, så langt når jeg altså ikke. Der når ned. Så man kan også gå over på den anden side, der er mere sol. Åh, min ryg. Altså ikke så godt, for der kommer altså biler og sådan noget. Så, men jeg har ikke gået, de sidste 2 år har jeg ikke gået så meget. Så jeg har været nede af der. Jeg bliver selvfølgelig øm i benene og sådan noget, det er klart.